En af de ting, vi arbejder med på modul 3 på Master IKT og Læring, er, hvordan man håndterer modstand mod forandring. Vi kender alle sammen det her scenarie, hvor vi sidder til et møde, og vi prøver på at vise et nyt system frem til vores kollegaer, eller til vores medarbejdere, eller til nogle andre. En ny måde at arbejde på, som gør, at de skal tage den måde, de arbejder på, og gøre noget andet med den. Og det udløser ofte en masse modstand, som gør, at den her implementering eller den her forandring, den aldrig rigtig bliver til noget. En af de ting, vi så arbejder med på Master IKT og Læring, er, hvordan håndterer man den modstand. Og modstand, det er sådan en sjov størrelse, fordi man kan reagere meget aggressivt på den, og man kan prøve at nedkæmpe den, eller man kan prøve at se den og håndtere den. Og for at kunne se den, så arbejder vi med, hvordan kan den her modstand se ud. Og på mit slide her, der har jeg taget et par eksempler med på, hvordan kan modstand se ud. Hvordan kan den komme til udtryk? For lige snart man kan se den, så har man faktisk mulighed for at håndtere den. Og et helt almindeligt eksempel er den her kritik, den umiddelbare kritik, hvor at kollegaen siger, hvorfor skal vi det her? Det har vi prøvet. Og hvor at kollegaen reagerer meget umiddelbart. Det kan også være en ganske almindelig tavshed, hvor at medarbejderen reagerer og siger, nej, det har jeg ikke hørt noget om. Nej, det tænker jeg ikke noget om. Eller det kan være, en af mine favoritter er jo den ondsindede efterlevelse, hvor medarbejderen siger, ja, det skal jeg nok. Det bliver helt vildt godt. Jamen, det gør vi. Ja. Det behøver vi ikke snakke mere om. Men hvordan håndterer man de her billeder? Hvordan håndterer man modstanden, når at paraderne kommer helt op? Altså sabotagen er jo sådan et dejligt eksempel, hvor man skal præsentere det her projekt. Man skal præsentere det her nye IT-system, og alt er klar, og alle de rigtige mennesker er trommet sammen, og så er der nogen, der hælder en kop kaffe i projektoren, så man ikke kan vise det frem. Så den her sabotage. Men nogle gange så kommer modstanden simpelthen så kraftigt op i ansigtet. Altså for eksempel i dit ansigtkritikken, kalder man, hvor man siger, og det er nogle af de ting, vi arbejder med på Master IKT og Læring. Hvordan håndterer man dem? Hvordan kan man få et forandringsprojekt navigeret igennem al den her modstand og ud på den anden side? Jeg hedder Thomas Duus Henriksen, og jeg underviser på Master IKT og Lærings 3. modul, som handler om IT og læring i organisationer.